Velkommen til endnu en udgave af Forrest i Feltet, hvor vi vender ugens største nyheder i cykelsporten. Der er sket lidt, selvom det er off-season, og det kan vi som cykelinteresserede kun glæde os over. Til at starte med, der vil jeg lige slå et slag for, at du kan følge os herinde på Spotify. Så undgår du nemlig, at du skal finde artiklen hver gang, og så får du også en lille høflig reminder, når vi lægger nye episoder ud. Jo flere der lytter, desto gladere bliver vi, og desto bedre indhold kan vi producere til jer. I denne uge skal vi snakke lidt om historier, der alle har rødderne i det danske udgangspunkt. Ja, vi var en tur i Storbritannien sidst, og nu skal vi altså med Ryanair flyet tilbage igen. To OL-danskere tager flere skridt ned i jagten på succes til OL. Peter Sagan puster alligevel lidt liv i sin karriere på landevejen, og så har Jumbo Visma endelig bekræftet, hvem deres nye sponsor er. Og vi ligger ud med det hollandske storhold Jumbo Visma. Det er nemlig blevet lidt sværere at sige deres ellers ret mundrette navn. I stedet for Jumbo Visma kommer de nemlig til at hedde Visma Lisa Bike. Og hvem er Lisa Bike egentlig? Det vil jeg mægtig gerne gøre dig klogere på. Selve virksomheden er en online virksomhed, der specialiserer sig i sådan en udlejningsforretningsmodel, hvor man via sin arbejdsgiver kan leje en cykel og gøre det igennem sin løn. På den måde kan man spare op til 40%, skriver de blandt andet på deres hjemmeside. Men det skal ikke blive en reklame for dem. Det interessante ved virksomheden er nemlig ikke deres fordelagtige eller mindre fordelagtige koncept, men derimod dem, der ejer virksomheden. Det er nemlig en særlig familie, der er mere end godt udrustet, altså med penge. Pond hedder familien, der siden 1895 har importeret biler fra blandt andet Volkswagen Group, og de har faktisk også en finger med i spillet til tilblivelsen af det ikoniske rugbrød, som Volkswagen lavede. De er så rigtig godt loaded, som man vil kalde det, og penge er der nok af, og det afspejler sig også i deres formue. En formue, der ifølge mediet Sporza lyder på 4,1 milliarder euro. En formue, som bringer dem op på en 6. plads blandt de rigeste i Holland med Vinand Pon. Og virksomheden Lisa Bike er ikke en tilfældig sponsor fra deres side. Familien er nemlig også en del af cykelproducenterne Cannondale, Cervelo, som holdet Jumbo Visma kører på, og elcykelproducenten Gazelle. Cykler, som Lisa Bike naturligvis også tilbyder at leje ud. Ifølge Sporza var det også Pon, der ikke var just glad for den her fløjt mellem Sudal Quickstep og Jumbo Visma, som Sudal Quickstep, som bekendt i mange år har haft Specialized som sponsor. Den hollandske familie har angivelig en formue, der er dobbelt så stor som den Jumbo eller Van Aert-familien kom med. Om de kommer til at bruge de ekstra penge er stadigvæk ikke sikkert, men Jumbo, som jo altså så går væk som navnesponsor, de fortsætter stadig på holdet. Årsbudgettet fra deres side indtil videre, det bliver så bare spredt ud på 3 år i stedet for. Sikkert er det dog, at holdet nu er godt udrustet økonomisk, så længe Lisa Bike og Pond-familien kommer til at smide flere penge i holdet. Og når vi nu snakker Jumbo Visma, ja det kalder jeg dem lidt endnu, så vil jeg lige opfordre dig til at give mig en snak med Emil Axelgaard om en Ageri Wout van Aert, der muligvis lufter tanken om klassement i Giro d'Italia. Et lyt. Det er et lyt værd. Vi hopper videre til en lidt vild historie. Team CoPlay Giant, altså det danske DCU-hold, de kunne nemlig præsentere 2 nye navne, der normalt er langt fra det niveau, som de kører på hos DCU-holdet. 2 danskere, der bringer sindssygt meget erfaring til holdet. Men hvem er de, og hvad skal de på det hold? Det har jeg spurgt min kollega Julian Sur om, som faktisk var til stede til holdpræsentationen i København. Nå, Julian, prøv lige at forklare, hvem er det, de her 2 ryttere er, som Team CoPlay Giant, de har fået med ombord? Jamen, det er jo Frederik Rodenberg og Lasse Norman Lett, som begge to er store profiler på banelandsholdet, og var med til at vinde VM i sommer. Rodenberg kommer jo direkte fra DSM på Worldtouren, og man kan sige, at han har haft en lidt hård tid på holdet, som han kom til fra Uno X for 2 år siden, men det er også grundet af, at han har været ramt af en slem hjernerystelse, som har holdt ham ude i lang tid, og gjort, at han faktisk ikke har kørt løb siden februar i år, altså løb på landevejen. Og så, ja, Lasse Norman, han kommer jo til CoPlay fra Uno X, og efter 10 år som professionel, og han har været på Worldtouren af 2 omgange, og har vundet 2 etapper i PostNord Danmark rundt. Men ja, man må nok sige, at deres største bedrifter, det har helt klart været på banen. Lasse Norman, han har jo både OL og VM-guld i parløb, og har været med til at vinde VM og OL-medaljer i holdforfølgelsesløb, og
Det samme med Frederik Rudenberg har også været en del af 4.000 meter holdet de seneste år og været med til at vinde OL-sølv i 21 og VM-guld i år. Det er jo to ret store rytter, som du lige har redegjort for her. Hvad er logikken bag, at de skal tage så mange skridt ned af rangstigen? Jamen det er jo netop det her fokus på banen, som kommer til at blive det helt store næste år, fordi der netop er OL i Paris i næste år. Derfor så har det været meget, hvad skal man sige, positivt for dem at have fundet et hold, hvor de kan have 100% fokus på banen, når der er brug for det. De skal selvfølgelig også køre noget landevej i løbet af sæsonen, men det kommer ikke til at kræve det samme fokus på landevejen, som det ville have haft, hvis de havde fortsat på de hold, de var, eller kørt for et andet professionelt hold. Ja, fordi hvordan kommer det til at fungere i praksis med så store navne på et lille hold? Hvad bliver deres rolle? Jamen, det var også noget af det, som jeg snakkede med Rodenberg og Rasmus Kvade, som bliver der sportsdirektør på Coplay. Altså, Rodenberg, han gjorde det meget klart, at han kommer ikke til at være med på sådan søndagsturene, når de skal træne op mod sæsonen, og han kommer heller ikke til at stå knivskarp til alle løbene på den danske kalender. Og det er også derfor, at Kvade ligesom gjorde det klart, at Lasse Norman og Rodenberg selvfølgelig bliver det formentlig dem, de skal køre for i mange løb, når de har den hurtighed, som de har. Men når de ikke står knivskarpt til hvert løb, så betyder det også, at de kan komme ind og tage en få en hjælperrolle på det her co-play og ligesom støtte de yngre rytter på holdet. Men udover det, så er det jo bare ja, guld værd at have to af Danmarks hurtigste rytter på holdet. Ja, og to af Danmarks hurtigste rytter på holdet. Hvordan er kontakten opstået mellem de to parter her? Det virker jo sådan nærmest lidt utænkeligt, at det skulle kunne ske, at en OL-rytter og en pro-rytter går ned på, ikke engang på kontinentalt niveau, men på klubhold. Hvordan den her kontakt opstået? Jamen, jeg ved, hvordan med Rodenberg, det er jo, de kender jo begge to Kade fra hans tid på banelandsholdet. Og de har været til en årlig julefrokost, de har med det gamle banelandshold, hvor ham og Kvad og Rodenberg, de sad og snakkede, og så sagde om ja, omkring kontraktsituationer og alt sådan noget, og så sagde Kvad lidt i sjov, at du kan da bare komme og køre for os, og så blev det egentlig bare mere og mere seriøst der, og de jokede lidt med til holdpræsentationen, at de nærmest skrev under på kontrakten på en serviet til julefrokosten, men at det selvfølgelig blev gjort ordentligt efterfølgende, men ja. Og hvis du kunne tænke dig at høre lidt mere omkring den her rolle på holdet, så satte Rodenberg faktisk også selv lidt ord på det til feltet.dk. Prøv lige at høre, hvad han havde at sige. Altså, det er jo ikke, igen, det er ikke nogen hemmelighed, at den anden vejen står i baggrunden for det, der er vigtigt for mig næste år. Men med det sagt, så er der jo stadig langt fra EM, hvis jeg kører start i januar, til OL i august måned. Så der er jo noget tid, der skal bruges på et eller andet, og i den mellemtiden der handler det om at blive så god som muligt. Og der er cykelløb en rigtig god træning, som jeg ikke vil være foruden, og det er også derfor, vi har fået lavet den her aftale her. Banelandsholdet de får sindssygt meget konkurrence, når næste år kun må have fire mand med til OL. Og de pladser er både eftertragtet og svært udfordret af rigtig mange dygtige atleter. Hvem det bliver, skal blive spændende at se, men der kan være en fidus, der kan gøre en femte mand kan komme med, hvis Michael Mørkøv kommer med på landevejen, der vi blandt andet også snakkede om i podcasten her tidligere. Du kender ham som en kæmpe gøjler, sådan husker jeg ham i hvert fald. Men det er altså slut for Peter Sagan på landevejen, der retter øjnene stålsat mod OL i mountainbike i stedet. Ja, det har vi faktisk vidst i et stykke tid. Men er det nu også rigtigt? Nej, det er det faktisk ikke helt. For den tredobbelte verdensmester, ja i stregen da, skal nemlig alligevel tørne ud på landevejen. Men det bliver med et lidt andet fokus end hidtil. Træningen af cykelløb er nemlig så gavnlig for Sagan, at han ikke kan undvære det næste år. Og derfor har han fået en kontrakt med det slovakiske kontinentalhold, der hedder Hold nu fast. RRK Group Pierre Baguette Bensinol. Ja, ikke lige frem et mundret navn. Holdet kører som nævnt på kontinental niveau, og derfor bliver det ikke nogen store løb, vi får Sagan at se i, men dermed på en helt anden scene, end vi er vant til. Sagan skal da også kun bruge det, lidt ligesom Rodenberg og Norman Lett, til sit helt store mål, nemlig OL i mountainbike. Argumentet er træningen, der skulle være med til at få lidt ekstra løbsfart i benene, selvom både cyklen, farten og underlaget er noget helt andet.
Slovakken har tidligere forsøgt sig med at kombinere sin landevejskarriere med mountainbike, men det har aldrig rigtig båret frugt. Det skal han dog forsøge at lave om på, når han skal finde sine finurligheder frem på de brede dæk i stedet. Han var jo altså lidt af en gøjler på landevejen, og han blev nærmest notorisk kendt for sin kørsel på baghjul, hvilket har inspireret flere sidenhen. Sagan han forlader altså Total Energy World Tour-holdet, der nu i stedet kan smide tunge lønkroner i andres retning. Det har heller ikke været de bedste sæsoner for Sagan at slut på, så det bliver nok ikke, fordi han kommer til at mangle på resultatlisten hos det franske World Tour-hold. Og hvis du undrer dig over, hvorfor det lige blev det hold, altså RRK, som jeg vælger lige at forkorte dem til, der løb med Sagans kontrakt, så ligger forklaringen i Juraj Sagan, Peters bror. Han har været en tro følgesvend på Peters rejse, blandt andet på Saxo Bank, på Bo Hans Grohe og på Total Energy, hvor de begge to har kørt sammen. Og den tjeneste gengælder han altså så nu, når han skal lede ham som sportsdirektør næste år. Hvilke løb der er tale om, det ved vi ikke nu, men må ikke det bliver med stor opmærksomhed omkring dem, når nu at Peter Sagan står til start. Det var alt for denne gang. Du skal som altid have en stor tak for at lytte med. Det sætter vi, jeg på feltet, stor pris på. Husk, som jeg nævnte i introen, at give os et følg ind på Spotify, så lover jeg dig, at der kommer en konkurrence i den nærmeste fremtid. Ja, lidt præmie, det kan man altid vinde. Mit navn er Jeppe Pescher Lassenhold. Jeg har produceret den her episode med indspark fra Julia Tsur. Du må have det helt fantastisk. Godt, til vi lyttes ved igen. Hej.